Og Mohamed Zidane har bolden. Og han prøver, og han... det går ikke så godt for ham. Han har svært ved at komme forbi Anna. Han forsøger at finde Cristiano Ronaldo. Mohamed Zidane har bolden igen. Det går den forkerte vej, Mohamed Zidane. Han mangler en sko. Og han scorer. Godt. Cristiano Ronaldo. Kom, Fadumo, hun har det vildeste spark. Kom så, Fadumo. Klask til den. Spark. Det var ellers et langskud fra Louise Pralle her på mål. Mohamed Zidane, han tror, han er alene på fodbanen. Kom så, Anna! Frank, han vogter hjørneflaget. Cristiano der, han kan simpelthen ikke ramme det mål, da det er bare for lille. Dobbelt mål scorer Mohamed Zidane. Nå, piger. I skal simpelthen op og få scoret nogle kasser nu. Kom så. Fadumo og Anna. Nej! Det var tæt på. Nå, han kan ikke komme forbi. Ej, det var en